time for WUW, World Underground Wrestling. Hilft eigentlich irgendwer zum
un esqueleto? ¿Qué tan fragis andas? ¿Un cuervo? ¿Viste a saber el santo macho? Men jeg kan ikke stafir, når så digger I så så skelet. Jeg synes mig videre, de får at tage lidt af vinen. Øj! Giv mig gas, World Underground Wrestling.